Det er som om, sådan en stejl intro, så skulle man tro, at der kom sådan 2 supermænd op, og så var det kun mig og Sofie. Hej og rigtig hjertelig velkommen. Ja, men jeg siger, vi burde være rummænd, der kom ind og får overførelsen. Det er helt vildt sejt. Wow, sådan en har jeg aldrig haft før. Godmorgen alle sammen! Høflig er vi også. Kan vi gøre det lidt smule højere måske? Ja, jeg kan godt. Prøv en gang, godmorgen alle sammen. Nu skal vi synge en fælles sang. Ej, det skal jeg ikke. Prøv at høre her. Tim og jeg har glædet os helt vildt meget til i dag. Vi har forberedt os så godt vi kunne, uden at vide enormt meget om robotter på den der måde. Men der er altså 600 børn, som i 8 uger har knoklet, har forsket og simpelthen opfundet robotter til i dag. Og jeg har været rundt, vi har været rundt på gangene her til morgen og set dem stille op. Der er ikke uden tvivl om, at i dag, det bliver vildt. Lige præcis. Og det ligesom handler om i år, det er jo årets ting. I år hedder det Senior Solutions. Det er velfærdsteknologi for ældre mennesker. Og måske tænker jeg alle sammen, hey, men vi kunne også bare lave noget, som er fedt for os nu. Fordi der går nok ligesom rimelig mange år før, at vi bliver gamle og har brug for den slags. Og det er ligesom det hele kodet er, fordi man kan jo være et fint og rart og dejligt menneske og hjælpe nogle ældre mennesker rundt omkring, som måske kan bruge jeres nye ting og opfinde sig til noget. Men I bliver også gamle på et tidspunkt. Så lige nu ikke, der investerer lidt ligesom at sætte penge i banken, fordi man ved jo ikke om en 50-60 år, om I lige pludselig får lyst til at bruge for den opfindelse, som vi måske har lavet til det her arrangement. Ja, og i dag der handler det i hele tiden, eller rigtig meget af det, om det der samarbejde med de unge og ældre, og det er der jo helt vildt mange steder, man kan gå hen i dag og få et vis på. Og alle de steder skal I jo sørge for at skrue rundt, og vi skal også nok blive der sørge for at lukke noget herned, og simpelthen tage jer med, fordi teknologi gør jo, at vi faktisk kan skrue rundt, og så kan man se det derovre. Så det bliver en vild dag, men prøv at høre. Vi gider ikke stå og snakke med dem, for det er jo ikke først, det handler om. Det er jo alle de børn, som er kommet i dag for at vise, hvor de kæmpe hernede på bordene, komme op til dommerne og fortælle, hvad de kan, og stå uden deres film og vise, hvad de har lavet. Der er jo faktisk næsten flere mennesker, som står og venter på at komme ind, end som sidder her lige nu, så jeg synes måske bare, at vi skal holde ud i det. Det synes jeg, og det allerførste, vi skal hilse på, det er nogen af dem, man skal sørge for at hilse rigtig pænt på, når man møder. Ej, det skal man møde. Jo, det er pænt hånd og buk, fordi det er de er ganske søde til gengæld, så har de styr på det, vi skal. Så de allerførste, vi skal hilse på, det er til at starte med, så har vi her nogen, og de er røde. Og de må gerne komme herop, og de er dommer på forskning og teknologi. Og vi skal sørge for, at resten gør det, der er en tid, vi har i vores dommer her. Jeg tænker, at jeg vil have filmet det sammen. Jeg vil have filmet det sammen. Pænt dag. Yes, det er altså dem, der skal dømme i forskning og teknologi. Så har vi nogle branche efterfølgende, som er alle profileringsdommerne, og de skal altså tale om, ellers så ved jeg, de bliver helt udfordret i hele dagen. Er det vigtigt? Er det vigtigt? Ja, det er meget vigtigt. Godt, så er det pænt dag. Kan du finde lidt mere her? Ja, det er altid, at jeg har et eller andet dommer. Han ved, det er alle mådets vej, han viser på efter, I skal have det pænt. Når de branche profileringsdommer er kommet op, så har vi sorte. Og vi ved, sort det er ikke altid den mest positive glade farve. Så ja, de står hernede, og de er simpelthen dem, der skal sørge for, at alt går ordentligt til nede på banerne, når der skal glemmes. Ja, de er også vigtige. Kom op, så op. Hvor så krammer til dem? Det går godt. Kom op. Ej, det er minusbryg her. Men Tim, der er det, eller lige mens du kommer færdig taler, de røde og de orange dommer, kan måske på nuværende tidspunkt føle, at du synes, at de sorte dommer, de er lidt federe. Det tror jeg måske også. Skal jeg til at kramme alle? Ja, det skal jeg jo. Så giv lige alle vores dommer en hånd her, og de sorte stikker. Så lad os se, hvor det er, alle har faktisk stået, det er bare præcis det. Så tusind tak til I her, og lover I, at altid kommer til at gå fuldstændig færre til det her. Så jeg synes, det var nogle omgang, der ikke helt lykket. Alle de dommer, der mener, at de nok skal sørge for, at det bliver en færre konkurrence i dag, så
Ja, der er du ikke sådan et stykke. Tusind tak til jer. Her kommer. Og nu er vi nået til... I skal vel gerne. I må hellere få ned. Vi skal have holdt op på sådan. Lige præcis. Nå, nej, vi skal endelig. Det må vi ikke. Vi skal blive op. Vi kører. Det betyder kør. Vi prøver, vi skal snakke med alle dem, som er med i konkurrencen lidt senere. Men først skal vi lige se mig for hvem de er. Og alle dem, som er med i First Lego League i år, de kommer ind lige her. Så gør det ud af dem. Her har vi hold nummer 1. Det er Hold nummer 2 hedder More Than a Group. De kommer fra Nørrebroskolen. Det gør mig lidt øl også. Så har vi hold nummer 3. Det er lukket en talenthold. Og de kommer selvfølgelig sammen lukket en skole. Lige præcis. Og så kommer fra Torstedskolen nu 6. A. 1 først og fremmest. Lige efter kommer 6. A. 2 de klædt grønt. Og 6. A. 3 kommer rundt med lidt. Det tager en lille stor banner med. Team Girl Power, helt sikkert. Det er altså Torstedskolen, og det er det næste hold også. Her kommer hold nummer 7, som hedder Silja Power. En aktionist er der også Og hold nummer 8. De hedder FN Sinerne, tror jeg. Er det rigtigt? Sådan. Altid skiftet kæmper op. Så kommer hold nummer 9. De hedder Team Grande. Hold nummer 10. De hedder The Helping Dogs. Vi er simpelthen godt til hjælpe, og alle de hold, der er fra Torstedskolen. Så har vi hold nummer 11. Det er Ja. Og hold nummer 12 hedder SP'erne. Og de kommer rundt lige her. Forrygende. Hold nummer 14, klædt ud som ældre mennesker. Her kommer The Electrics. Og hold nummer 16 kommer rundt til efter, de hedder OG eller OGL. De har... Giv dem en hånd. Lige kommer hold nummer 17, som er The Einsteins. Nogle af dem har næsten været på. Hold nummer 19. Præcis. Young Helper skal lige forbi her, de dem kæmper her. Så er der nogle unge her, som er gået meget tidligt på puberteten. 20. Hold nummer 21. Team Mustache. Ja, det er dårligt. Og med Arnold Schwarzenegger i spidsen, næsten ikke helt så stærkt kan man se, kommer her hold 23 Team Terminator.